Så er der indkaldt til møde. Totally 4. Nej. Hvor Sørensen er mine ølopgivende? Det ved jeg ikke. Jeg åbner lige en kage til. Tak skal de have. Jeg åbner en kage. I mangler der ikke? Hvem er det? Så for satan. Hvem er det? Der var en, der røg ned af skorstenen der. Ej, se det. Det ligner jul. Det er julemanden. Dag, julemand. Dag, julemand. Hvad har du med til os, julemand? Har du Jeg gaver har med en til os? gave til Martin. Til Martin. Fordi Det er kun han Martin, der har opfører været sig sådan en ordentligt. artig dreng. Der har han været. Jeg bliver en lille smule bange nu. Du skal da have noget rigtig undertøj. Jeg laver BH-gate for dig. Det er min størrelse, kan jeg sige. Jeg har det godt. God jul! Hej, julemand. Hej. Hej, julemand. Nå, skal vi lige få Maria tilbage? Vi kan lige knipse hende tilbage fra scenen. det må for vi. hun står stadig dernede. Jeg har vi skal lige faktisk have- et meget bedre tryllinstrument her. Ja. Nej, hvad skete der dog? Det er simpelthen utroligt. Jeg har lige fået gave i julen. Nej, har der været gæster? Ja, julemanden var her. Ej, altså. Jeg tror, det er meningen, at dig, der skal have den på. Må vi lige se? Må vi se den? Vil du se den på? For den lille. Nej. Og der er der også hale. Og nej, der er også bremsespor. Vi vil ikke se den på. Nej, det vil vi ikke se. Det er lige meget. Sådan lidt Bonnie. Nå, Bonnie. Hvor er det godt at se jer. Tak lige meget. Det var godt, du kom. Ja. Nu er vi jo nået til den sidste del af året. Og der er stadig fuld gang i alle koncerterne. Det er helt vildt, vi er så privilegerede. det er meget privilegeret ja. alle de koncerter, vi har haft. Vi har jo været det syge sted. Vi har været på et rigtig ægte redneck country sted. Hos en, der hedder Rico. Og det hed simpelthen Pitstop, så vi tænkte, selvfølgelig skal vi skal spille på Pitstop. Det var et match. Det var et match. Ja. Det var et match. Der var hesteshow med ild. Med ild. Ja, det var det. Det var der. Altså, det var jo fantastisk. Ildhesten. Og lasso. Lasso. Og jeg vil lige sige, at der var nogen, der blev rimelig mean til det der lasso-kastning. Nævner ingen navn. Så Og er der andre, skejstaffen. der overhovedet ikke kan ud af det. Nævner stadigvæk ikke nogen navn. Men hyggelig weekend igen. Det var rigtig godt. Og Vi spillede pis godt. Ja, det gjorde det. Det havde momenter af storhed. Det er jo ren Morten Korkedø. Morten Kork. Der er nogen, vi kender. Jeg vil sige, det er det eneste sted, det var nemlig lade, kan man vel godt kalde det. Og var det ikke noget? Jo, det var Hop på første sal. Ja, og jeg vil sige, på scenen følte jeg mig super sikker. Jeg var lidt bange, da de begyndte at danse line dance, for jeg ved ikke helt, hvor godt gulvet det har det. Så jeg var lidt bange for, at de stod med i barn lige pludselig. Det er Rico styr på. Det gik, det ja, det siger har han. Men meget kan man sige. Men Og vi stoler på dig, Rico. maden var fantastisk. Rico, den skal du fandme have. Det var noget lækkert mad, du fik tryllet frem der. Men elevator til grej næste gang. Ja, tak. Ja, meget gerne. Det er bare en trappe, der ikke er ved at falde hjem. Jeg synes jo egentlig, udover, det også havde været bedre end den der trappe der. jeg synes jo egentlig, det var meget hyggeligt. Det var, jeg tror, 16-årige gutter, der selv på det meste også. Og op ad trappen. Ja. De var bare... Det var for fuldt, at vi skulle ned. Ja. Hvad med det? Det er rigtigt. Altså, Hyggelig aften. ja, det var godt. Ja. Spillemand, vil du se mig med det samme? Og hvad er det, for jeg mener hvert et ord? Hvert et ord! Ud af lige vej, min bold nu bliver det, uelsker dig. Ruller til rumsvej, hun har mit Hvad havde vi ellers på programmet til? Hej med. Så er vi simpelthen
taget til Lolland i dag, og vi er så luksusagtige, at vi skal spille i morgen, men vi er selvfølgelig lige taget i sommerhus for at hygge os dagen inden. Hvem snakker? Internettet. Internettet? Tænker ikke, når der står og tømmer en bar derinde, når jeg spiller. Så tager du da fejl. Så får I 3 drikbilletter per mand. Det var... Hvad sagde den? Det er sgu da las. Hvad går man i den der butik? Det er kun folk, der var ædru til Dorte og Niels Brøller, der må komme ind. Jamen, så kører jeg den. Så skal vi ikke give en stor hånd til Browns Pizza? Pause mellem numrene. Vi er nået til Lolland, og i dag der har vi jo ikke vores Ole med. Vi har Lars Ole. Han er her. Lars, sig lige hej. Hej, hej. Og herude. Og nu skal vi lige til at spille igen. Det har lige været amerikanerlotteri, så nu er de glade. Vi spillede jo også til juletamtam her i laden, var jeg ved at sige, i garage til Retro-garagens hyggedag. Der var jo dejlige juletræer, man kunne købe, så jeg håber, jeg har fået købt. Måske har Tim et stående, hvis du mangler et. Det er utænkeligt. Masser af boder. Der var lidt boder, ja, og Mange gæster. mange gæster. Og vi havde jo øvet nogle julesange. Sidste søndag i advent. Vi skal jo have en konkurrence. Hvad er præmien? Konkurrence! Nej! Prøv lige den her dag. En hoodie! En hoodie buddy. Der er en grå. Der er en sort. Og så er der selvfølgelig Rygmærke. et Ej, hvor dufter de også nyt. mærke, når vi har hentet dem hos Ole Henriksen, der har lavet dem til os. Ej, det har han ikke. Men vi får i hvert fald trykt dem, eller lavet dem, så I skal, når I nu svarer på vores konkurrence her lige om lidt, så skal I jo skrive, hvad størrelse I skal bruge, og hvilken farve I vil. Ja. Og konkurrencen er... Og konkurrencen er... Ja, den er god i af. Det er Nu får I et potpourri af nogle af de sange, vi spillede til julekoncerten her i garagen. Og I skal nævne, hvad for nogle sange vi spillede. Er det det? Jeg troede, det var en helt anden. Ja, det tænker jeg også. Ja. Nå, Hvor skulle Ja, det var også det. det er en god idé. Skide god idé. Men ved I hvad, hvis I svarer på det, er sgu også flot. Det synes jeg også. Så rører jeg også i sækken om at trække lod. Men vi havde egentlig tænkt, at I skal ned i feltet herunder. Der skal I jo skrive, hvad hedder den sang, som I kan høre med Browns Pitstop på Spotify. Ja. Så ind på Spotify, tjek ud Browns Pitstop, hør hele sangen, fordi vi siger noget meget, meget fedt lige til allersidst i nummeret. Så få lige det med, og så skriver jeg det her ned under, hvad sangen hedder, og den er pivgod. Helt god. Og hvis man kan få en autograf på, Jeg har sovet i den i 4 dage, så den dufter dejligt. så får du ny. Ja. Jamen, Er det der, hvor er vi nået? Vi tryller os væk alle sammen. Jamen, vi har jo været hele året igennem nu, jeg har været faktisk. herovre igen. Ja. Så Det er juleaften, det er det er juleaften. Og jeg er For i os er- mega julestemning. Prøv at for os har der været juleaften hele året. Ja, det er ret faktisk. Vi er super glade for... En stor gave. Ja. En stor gavebod Ja. af koncerter. Vi er super glade for jer, der står og danser og har lavet danse til vores musik. Vi er super glade for jer, der tager til effing Aarhus for at støtte os i vores nervøse job der i fjerneren. Og noget backstage information, som jeg aldrig får at vide, det er jo, at når Maria har skrevet sang, og vi får spillet den til en koncert, og vi står og synger med på omkvædet,
så bliver hun blød i knæene. Der eksploderer Den min er- indvold. Det er afstanden. Det, Og jeg synes, vildt. aller vigtigst for os i orkestret her, det er faktisk også at takke Tim og Hanne for at stille det her fantastiske sted til rådighed. At vi kan få lov at øve, vi kan få lov at spille koncerter her til jeres fantastiske arrangementer. Og der er vist noget med, at de udvider slægtsgården. Slægtsgården bliver udvidet. Slægtsgaragen. Vi Slægtsgaragen. skal til at tage nogle store valg i 25, men det kan vi jo. Det vender vi tilbage med i næste afsnit. Merry jul! Ja, Glædelig jul! Browns Pizza familien til jer. Skål og god jul og Merry New Year. Nyd musikken. Ja. vi lader kameramanden fade ud. Må jeres fødder være med her? Filmer du nu? Filmer du nu? Filmer du nu? Filmer du? Filmer du? Filmer du? Sådan. Og så er det sgu. 'Cause they don't love you like tequila.